Ja, det er den. Og den her grill er sindssygt dårlig. Det er en græsslåmaskine. Nå for helvede, det er den der, ja. Men er det her, der er sommerfest? Ja, jeg havde læst et eller andet sted, at det skulle blive holdt den 22. august. 22. august? Ja. Ja, det kan jeg da godt se. Ja. Og det er jeg virkelig ked af. Jeg har også set, de manglede frivillige. Mangler de frivillige? Ja! Yeah!